Henrik, det her var en hasteupdate fra vores side. Det er den 7. april, og når dagen er om, så håber vi ikke, at det er The New Black Monday, men det er lidt spændende, det der sker. Det jeg oplever, det er, at virkeligheden og aktiemarkedet er ved at mødes. Jeg ser ikke nogen fundamental nedtur, måske på et andet tidspunkt, men jeg synes, det var meget relevant at sige, måske hedder vi ikke lige nu den kommende recession, men den kommende optur. Henrik, vil du ikke over de næste 15 minutter lige dele lidt tanker om, hvad er det, der sker? Jo, gerne. Altså, nu har vi jo mange gange talt om, hvordan at vi kan se, der i hvert fald sker et eller andet i økonomien nu. Jeg har ikke så meget stemme her. Der har været et eller andet med over weekenden her, hvor jeg ligger lidt for kold måske om natten. Så jeg håber, I kan høre mig. Men at, hvor at økonomien langsomt det hedder deteriorates, eller langsomt bliver forringet på den måde, at du ser, at husmarkedet i USA faktisk ikke har det særlig godt. Hvis man går ind og kigger på det, så kan man se ligesom i 2008, at der 2007 faktisk i hele indledningen op til den finansielle krise, at husmarkedet var det, der langsomt gik i stå derovre, og der gang havde man en stor spekulativ boble, men den her gang har man simpelthen, at folk har simpelthen ikke råd til at sidde i deres boliger, og der er rigtig mange boliger derovre også. Det er det, der sådan grundlæggende set, som du kan sige, som er det helt strukturelle, der rammer økonomien. Det er dog ikke noget, som der får den til at falde ud over kanten lige med det samme, og det er slet ikke det, der bliver snakket om lige nu her i markederne. Det, der bliver snakket om, det er jo de her tariffer, der bliver kommet op fra den amerikanske side, og som kan ramme verdenshandlen. Og det der er jo selvfølgelig ikke særlig godt for økonomien, fordi tariffer er noget, der vil sænke væksten i verden, og dermed så vil man så kunne risikere at komme ind i en recession. Og det er klart, at når man både ser så på husmarkedet, og man så ser på det som er de tariffer og det, der kommer ind her, så er det selvfølgelig en dårlig cocktail. Det tror jeg, og samtidig med har man så også det mest overvurderede aktiemarked i verden nogensinde, som vi har snakket om her tidligere også. Så når du rammer de tre ting, ligesom rammer ind i hinanden, jamen, så begynder vi at have noget, som godt kunne være en perfekt cocktail. Men det der er jo spørgsmålet, det er, at det er nu, at det her det ramler. Og det tror jeg simpelthen ikke, det er. Jeg tror, det du ser lige nu her, er rent faktisk en overreaktion i markedet, forårsaget af det, som der bliver sagt med Trump, og hvad kommer ud, og især fordi at det her fortællinger, det narrative, man taler om medierne osv., får det egentlig blæst op til noget i en størrelse, i hvert fald i forhold til den reaktion, der burde være i aktiemarkedet, som er langt større, end hvad den egentlig burde være. Og hvis man kigger på den sekvens, der er ting, som man normalt skulle se, hvis vi var der, hvor vi var ved at falde ind i i recession, så ser vi simpelthen bare ikke de ting, der er sket endnu. Jeg er jo fortaler for, at der kommer en recession her inden for en relativt kort periode, inden for, lad os sige, 6-9 måneder. Men jeg tror simpelthen ikke, det er det, vi ser lige nu her. Og jeg tror faktisk, det er det, der vælter os ud over kanten, hvor folk tror, vi ryger ud over kanten, og derved bliver de meget, meget bearish og går ind og tager positioner, der gør, at de siger, nu korter vi markedet, og går ind og sælger i markedet. Faktisk på et tidspunkt, hvor det så måske bunder ud, og der sådan der ovenikøbet kommer sådan en likviditetsboost ind i markedet. Og jeg har faktisk lige nogle charts, jeg lige kan prøve at vise her, for ligesom at prøve at illustrere nogle af de ting, som jeg godt, eller som jeg sidder og siger her. Så hæng lige på et sekund, så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde frem til dem. Imens du finder dem, Henrik, så kan jeg jo lige sige, jeg har jo her til morgen fået en del e-mails fra kinesiske fabrikker, som måske sælger mellem 30 og 80% af deres vareproduktion til amerikanerne. De har fået aflyst alle deres ordre. Altså vil tarifferne kunne sætte sig så hårdt i markedet, at det frembringer en krise, hvad enten skal være der eller ej? Selvfølgelig kan alting, altså man kan jo godt gennemtvinge ting i økonomien, som gør, at så du ikke får fuldt de normale cykluser. Men normalt ser vi jo, at også selv sådan noget, ja, for at sige det som det er, sådan noget self-inflicted, som der er lige nu her, det også finder en eller anden form for løsning på et eller andet tidspunkt. Men hvis vi kigger på det her, der kan vi se, hvordan, og det her, det er job openings, der er i det amerikanske marked. Det er den blå linje, jeg har, eller blå graf, jeg har her. Og så har vi så S&P, eller det amerikanske aktiemarked, med de 500 største, eller 500 aktier i det amerikanske aktiemarked. Og det vi ser, det er jo, at der er en meget fin, altså de følger hinanden meget fint, og det gør det jo, fordi at når økonomien vokser, jamen så går det godt i aktiemarkedet. Og det har vi jo set helt frem til, som vi kan se her i 2022, her i oktober måned, hvor inflationen ligesom var toppet ud, og så tænkte aktiemarkedet, nu tager vi af. Men det du kan se her, det er jo, der ligesom er kommet et kæmpestort realitetsgab imellem det, som du siger også, hvad er egentlig den virkelige verden, og hvad er det egentlig, hvor er aktiemarkedet henne? Og der er ingen tvivl om, altså som vi har påpeget her nogle gange, Erik, også, at det der niveau, der ligger heroppe,
det er fuldstændig overvurderet i forhold til, hvor vi skal være henne. Og i særdeleshed, når vi så ved, at rent faktisk så er aktiemarkedet mere end dobbelt så dyrt. Altså det var dobbelt så stor en boble, som de havde i 2007, da vi røg ind i krisen der. Og langt over, hvad det skulle ligge sådan i normalen. Så det er klart, at der er en risiko for, at bare ryge ned på halvdelen af det, vi vil være nu, jamen det vil rent faktisk tage os ned i det her leje, hvor vi ser her. Og det vil stadigvæk være et 2007-bobleniveau, selv når vi røg derned til. Og det er klart, det er en risiko, at vi kan ryge ind i det, og det tror jeg også, altså jeg er ret sikker på, at vi får den der kæmpestore nedtur, som jeg snakkede om. Jeg tror bare ikke, det er nu. Og grunden til, at jeg ikke tror det er nu, det er fordi, der er nogle ting, der skal hænge sammen. Når man ser den her økonomi, eller økonomien, som egentlig fungerer som sådan et schweizisk urværk. For det første, så kan man kigge på det, der hedder Singapore-indekset, altså det her singaporeanske indeks, som jo her i 2000 faktisk i januar måned toppede ud, og det gjorde det 2 måneder før de amerikanske indeks gjorde. Og herover i 2007, der toppede det ud samtidig med de amerikanske indeks. Og hvorfor er det interessant at se? Det er det, fordi at Singapore er rent faktisk sådan en global hub for supply chain. Alt går, der er meget, der ryger igennem Singapore. Og det vi kan se, der står her, with exports exceeding 170%, 170% of GDP, så er det klart, at den bliver relativt hurtigt rammes, når det er, der sker et eller andet i økonomien. Og det, der sker typisk i en recession, det er, at det ikke er menneskeskabt, som det er. Jo, det er menneskeskabt, men det er ikke sådan... Det er ikke skabt af en ting, der sker i økonomien. For eksempel så faldt aktiemarkedet, når det begynder at rulle over i 2007, så gør det jo også længe før vi ser Lehman Brothers for eksempel. Lehman Brothers er jo først i 2008, og det er helt hernede allerede. Der er recessionen godt i gang. Det, som vi ser her, det er dog, at vi har set, at Singapore-indekset rent faktisk er steget et stykke tid efter, at Nasdaq for eksempel toppede ud i USA. Og også efter, at S&P toppede ud i USA. Og jeg kan ikke, og det er bare et eksempel det her, der er også mange andre eksempler, jeg kan komme ind på, få ind i mit hoved, hvordan det kan være, at vi rent faktisk nu står i en økonomi, der er ved at rulle over, at vi så skulle have set Nasdaq rent faktisk toppe ud, før Singapore-indekset gør. Så jeg tror, det vi ser lige nu her, det er lidt ligesom vi har set mange andre gange, at der er reaktioner i markedet, der du kan se, at vi har dybe fald, så rører vi op igen. Altså det kan vi sagtens se, du kan også se her, der er et relativt dybt fald, og så rører vi op igen. Og nogle gange er det voldsommere end andre, nogle gange er det mere sådan graduelt, som det var ind i den der inflationskrise, vi har, andre gange sker det meget stærkt. Det, der vi typisk dog ser, det er, at når det er sådan en relativt hurtig nedgang, jamen så ser vi også ret ofte, at der kommer en hurtig løsning på det. Og jeg tror, at alle i verden lige nu er interesseret i, at der bliver skabt en løsning, og det tror jeg også på, at der kommer. Og jeg tror, at vi har en overreaktion lige nu i aktiemarkedet i forhold til, hvor seriøs den her del af krisen er. Så hvis du ser på det, som jeg ser det, jamen så er det klart, at der har en kæmpe boble, og den her, det er faktisk det S&P-indekset, og det er det er så uden det er ikke inflationsindekseret det her, men stadigvæk, det betyder ikke det store. Og det vi jo kan se her, det er, hvis du kigger på den udvikling, vi har haft i aktiemarkedet op til toppen her fra 2008, den er fuldstændig vanvittig i forhold til, hvad vi har set tidligere, selv ind i nogle af de andre bobler. Og når vi så kigger på, hvor vi lå henne sådan i forhold til nogle af de værdier, man vil kigge på i forhold til, om det er en boble, jamen så kigger vi på, hvad 1929 var, der ligger vi på linje med S&P i forhold til PE-ratio, og hvis vi kigger på det i forhold til market capitalization to GDP, jamen så ligger vi over alt de andre. Det gjorde vi heroppe. Så selvfølgelig kunne man så sige, nu er det nu. Men det, der typisk sker ind i sådan en krise, det er, at folk de får placeret sig på den forkerte side af hegnet, inden vi kommer ind i den sidste del af krisen. Eller så den sidste del af det markedets top, der kommer, den bubble-top, der kommer. Typisk så bliver den også udviklet i sådan en trefaset model ind i toppen. Det er en anden ting, men der er faktisk ved at ske det nu, at vi kan se, at likviditetscyklusen er ved at ryge op her. Det er det globale M2, som det hedder. Det er likviditeten i verden, der begynder at køre ind. Og det har typisk en positiv indvirkning på markedet og på bitcoin og sådan ting. Så derfor tror jeg faktisk, at det vi ser lige nu, det er egentlig det fald, der sker, som får folk til at tro, nu er hvad man siger, fanden løs i Laksegade, og tingene er ved at ryge ud over kanten her. Og når det så løses, og vi kommer tarifsituationen bliver løst, og vi begynder at stige voldsomt opad for tids, så siger folk, jamen hvad fanden var vi så bange for egentlig? Plus der kommer likviditetsindskud i økonomien, så får du den der voldsomme optur, som så vil blive indhentet på et tidspunkt af det, vi snakkede om tidligere, den virkelige verden, som er det her over,
plus det, som jeg startede med at fortælle om, som er det, der sker på boligmarkedet, hvor det amerikanske boligmarked står fuldstændig stille. Og det er det, som jeg siger, som jeg tror er udfordringen her nu, det er, at folk har en tendens til at blive for hurtigt hoppe til en konklusion om, nu er det her, der sker, specielt fordi det er noget, vi kan forholde os til, det er noget tariffer og noget, selvom vi rent faktisk ikke kan se det i det singaporeanske indeks, at der allerede tarifferne er jo ikke noget nyt, det er jo rent faktisk noget, som Trump begyndte allerede med, da han trådte ind, inden han trådte ind. Så hvis det virkelig var så voldsomt, så skulle vi have set det allerede i Singapores indeks, også allerede henne i november måned. Og derfor så tror jeg, at det er en overfortolkning af tingene. Ja, det har en negativ indvirkning på tarifferne, og det er ikke godt, hvis det er noget, der bliver fortsat. Men samtidig har vi nogle andre effekter, der kommer til at spille ind. Fed er i gang med at kigge på at blive lidt mere sådan støttende. Den kinesiske centralbank er allerede i fuld sving, fordi de har kæmpe store problemer derovre. Og derfor får du en likviditetsoptur, som jeg tror driver den sidste del af boblen ind dertil, hvor det så bliver, alle står og råber, jamen nu har vi jo løst tarifproblemerne, nu er alt godt, og så er det, bum, der vi rammer toppen. Så jeg tror, at det er det, der hedder en bear trap, inden vi ser den sidste del, hvor der så bliver den egentlige top, den kommer til at være, og som langt de fleste ikke vil forstå af toppen. Og det er jo vigtigt at sige, at vi gør det her af interesse. Vi gør det ikke for at tjene penge, og vi råder ikke nogen til noget som helst. Absolut. Jeg tror, vi begge to er lige så overrasket som de fleste over det, der sker. Selvom at man kunne godt se, hvad Trump ville. Og det skægge er, at der har været en konsensus i Europa om, at man skal ikke tage Trump bogstaveligt, men stadigvæk lytte til ham. Og i den her regeringsperiode, der skal man tage ham meget, meget bogstaveligt, tror jeg, erfaringen vil blive. Når nu du siger alle de ting, så kommer der nogle tanker frem hos mig. Nummer 1, hvis markedet skal op, hvornår skal det så op? Og som tillægsspørgsmål til det, får det så det hele tilbage, plus den der hissige ting, vi har talt om. Og som det sidste tredje spørgsmål, undskyld, jeg lægger dem sammen, men jeg tænker, det gør det lettere for lytteren, det er, hvis nu man skulle købe nogle aktier, hvor skulle man købe dem? Ja. Nu skal vi absolut ikke rådgive nogen folk om noget som helst, og jeg skal i hvert fald slet ikke. Men altså, som jeg ser det, hvis man kigger på det amerikanske aktiemarked lige nu her, og det man ser, nu skal jeg simpelthen finde det rigtige her, det er det amerikanske futures, vi har lige nu her. Det man ser, det er, at vi har haft et voldsomt fald her. Og det begynder rent faktisk at ramme nogle sjove niveauer, når man sådan sidder og kigger lidt teknisk analyse på det. Faktisk så kan man lige undre sig lidt over og så sige, det er sjovt at se, at den stigning, du havde fra coronabunden herover til inden vi fik toppen, hvor det vi havde, der var inflationsnedturen her, var, jamen der kan man se rent faktisk, at den højde, eller den rally, som der var der, det er rent faktisk præcis den samme højde, som du har herover. Det kan man jo så undre sig lidt over. Og så sidde og sige, at det er fordi, hvis det var sådan, at aktiemarkedet rent faktisk bevægede sig fuldstændig ad hoc, ville man så kunne forestille sig, at det ville ramme sådan ved det. Det virker lidt som et tilfælde, men det er rent faktisk derfor, det er sådan nogle strukturer i markedet, det er det, jeg tror på. Det man også kan se, det er, at den faldt så med 50% herefter, ned til det niveau der, det var præcis 50% derovre, som den var ned til. Og nu har vi så, at vi rent faktisk er nede og ramme de 50% her, med det fald, vi har haft allerede på nuværende tidspunkt. Og vi har altså det, der hedder Greed and Fear-indekset, i fredags var det nede på 4, som er der, hvor alle jo løber skrigende væk. Under corona var det nede på 2 en enkelt dag, men 4, det er sådan noget, du ser, du ved, en gang hver 5 år måske, eller sådan noget, ikke? Så det er virkelig voldsomt, eller så lad os sige hver 3 år måske, men det er virkelig voldsomt, når du ser det der. Samtidig med, så har man her til morgen det, der hedder sådan et gap i markedet, hvor markedet faktisk banker lidt ned her, fordi alle tror jo på, at der var sådan noget Black Monday her nu. Og det, der typisk ser, det er, at det gap der, det bliver lukket, og der er faktisk også et gap helt heroppe. Så jeg tror som sagt, at det her det er en overreaktion af dimensioner i forhold til, hvor alvorlig situationen egentlig er, også fordi den kan løses ved. Forestil dig, at Trump kommer ud og siger, ved du hvad, der er egentlig nogle gode samtaler med Kina nu, og der er nogle gode samtaler med Europa. Plus at vi ser det, som jeg sagde før, med likviditeten, der kommer ind, jamen så tror jeg faktisk, at vi skal højere op. Jeg tror, vi skal meget højere op. Og jeg tror, vi skal helt op og ramme i hvert fald 6500 på S&P, og det er jo altså et stykke vej fra de 4800, som vi var nede og ramme her i morges. Så jeg er altså ikke så... Jeg tror simpelthen ikke på det her. Jeg tror, det virker også sådan sentiment-wise, at det her, det er det, der får folk til at træde ind på den forkerte side. Nu er tarifferne problemet,
om en uge kan det være overstået, og så kan folk simpelthen ikke forstå, hvorfor der skulle være et problem den dag, vi så virkelig rammer toppen, og når markedet virkelig har taget en optur. Så jeg kalder stadigvæk det der blow-off-top, og hvorhenne, jeg vil nok være påpasselig med at købe det i Europa stadigvæk. Og sådan. Jeg vil tro, at det rigtige sted at købe det vil være i USA, fordi USA er som regel den sidste. Igen, det har det altid været. Det er også derfor, jeg viste det her med Singapore Index. Det vil være meget mærkeligt at se, at det mest volatil, det mest følsomme indeks i verden, vi kan forestille os, at det rent faktisk topper ud senere end S&P og Nasdaq gør. Det har vi ikke set overhovedet tidligere på noget som helst tidspunkt, at det skulle stå stærkere i markedet. Og derfor så tror jeg også, at vi vil se, at vi vil få noget, vi vil se en optur i S&P og Nasdaq nu her. Så jeg tror, der kan være mange gode aktier derude, der kan være interessante, hvis man er til den slags risiko. Men ser vi sådan en 25% stigning, som jeg sidder og taler om her, så er der altså rigtig mange aktier, der kommer til at gøre det godt over det næste stykke tid. Hvornår tror du, den her store reprisning af markederne, den der skal komme, hvornår tror du, den kommer? Så der arbejder jeg med en anden slags model her, og der kan jeg lige prøve at vise også nu skal jeg lige forsøge at finde det her igen. Så jeg tror, at det jeg taler om, er noget, der sker hurtigt, det her med den her optur i markedet. Husk det, når det er hurtigt, det går ned, mange gange ser vi også, så rører vi også hurtigere op igen. Det her, det er en økonomi, eller en model baseret på det, der hedder business cycles, hvor vi ser på det, der hedder leading økonomiske indikatorer, og så er der noget, der hedder coincident. Og det er en lang historie, hvad det er, men leading er blandt andet sådan noget som yield spread og sådan nogle ting og sager, der bliver kigget på, så laver man et indeks over det, og så kan man se rent faktisk, at selv corona bliver fanget herover som recession. Det er der mange, der ikke tror på, man kunne gøre, men det kunne man rent faktisk. Man kan fange corona her, det gjorde den også, og den gjorde inden faldet. Og man kan også fange finanskrisen, og man kunne fange .com, og man kunne fange samtlige kriser tilbage de sidste 75 år. Det, som den viser, det er, at vi faktisk havde et recessionssignal her i Q4 af 24. Og typisk så ser vi recessionen sætte ind 2 til 3 kvartaler efter. Jeg tror, det bliver 3 kvartaler efter den her gang, og vi kan se også rent faktisk, at det, der hedder coincident-indikatorer, som rent faktisk er arbejdsmarkedet, for eksempel, nu så vi fik nogle rigtig fine arbejdsskabelsestal, NFP'erne, non-farm payrolls i fredags, som viser, at økonomien ikke er så på så dårligt sted. Og det tror jeg er en indikation af, at økonomien stadigvæk kører derud af. Vi har ikke set det der husmarked rigtig begynde at trække nedad nu, men det kommer. Og vi er begyndt at se nogle fyringer rundt omkring os her, men det tager lidt noget tid. Det er ligesom en supertanker, der skal dreje. Så hvis du spørger mig, så tror jeg, det bliver sidste del af året nu, hvor du så ser en voldsom stigning i aktiemarkedet indtil efter sommer. Og så derefter, så tror jeg, du ser den reelle top og det reelle rollover af markedet, og du ser den recession, og den bliver grim, tror jeg, fordi der har du alle ingredienserne. Du har det største boble, du nogensinde har set, større end 2008, og jeg kan vise, faktisk at vi kan se, at de finansielle institutter i USA nu også ser ud som, at de har set en top, ligesom de gjorde i 2005-6 stykker i USA, og begyndte sådan en langsom tur nedad, ligesom husmarkedet i USA gjorde også, og gør nu igen. Så vi ser alle ingredienser til en finanskrise, der kommer til at udvikle sig, men det er altså ikke tarifferne, der kommer til at gøre det. Det er den langsomme, vægt, der ligger på forbrugeren i form af de meget, meget høje renter, af den inflation, der har været osv., som simpelthen langsomt slår forbrugerne ihjel. Og det er det, der skaber recessioner. Det er ikke de her pludselige ting, hvor der er en tosset mand, der står og råber tariffer, som så får det hele til at vælte. Jeg tror, det bliver løst, og det kommer til at rykke sig ind. Så slutningen af året ind i 26, der bliver det grimt. Men det bliver i år, vi begynder at se, at det bliver underrulle år. Vi begynder at få nogle flere indikationer af, at tingene ikke ser godt ud, når vi kommer længere frem i 25. Nu har vi igen talt længere, end vi skulle, men det er fordi, det er så spændende. Henrik, tak for den her hurtige update, og jeg vil lige huske på, at vi anbefaler ikke noget. Henrik og jeg gør det her sammen med Hannibal, fordi vi synes, det er spændende. Og man kan følge Henrik på hans X, som Hannibal lægger herned, og så tak fordi I ser med. Jeg synes også, vi er jo begyndt at få mange, der følger med, og det er vi meget taknemmelige for. Skriv, hvis der er noget, I gerne vil have, vi dykker ned i, ting som vi skal prøve at undersøge. Vi synes, det er lige så spændende, som jeg håber, dem der ser med. Så tak fordi I ser med i dag. Tak for det.